savklogeanlæg, jeg har købt op ved Anker Bjerre. En Typhoon 480. Jeg er rigtig glad for den 480, fordi der er mange stammer, hvor vi er i maks diameter på de der 48. Maskinen består af en kniv, på, hvor man kan vælge, om man kører 4, 8 eller 12. 80% af mit kløvearbejde kører med 12-hoveden til pejsebrænden. Transportbånd, som kan læse over i en trailer, som vi ser her. Stammebordet, vi står ved her, købte vi egentlig brugt op ved Anker Bjerre. Og det er egentlig for mig at se nøglen i hele anlægget. Stammebordet her fungerer sådan, at der er en mand, der læser stammer på, der kan lægge jamen, alt det, du egentlig kan stavle på den. Og dem her holder her, de plukker stammer ned, så der kun kommer en stamme i maskinen ad gangen. Når det rigtigt kører, så er det lige før en mand, han har nok i at gøre at holde stammer på stammebordet og holde træ væk. Anlægget har været op og rundt 10 rummeter i timen, når det kører optimalt. Jeg vil sige, at i gennemsnit så ligger vi lavere end 6-7 rummeter med den i timen. Noget af det, vi har købt til anlægget her som ekstraudstyr, er blandt andet vores elmotor. Fordi vi står herinde i hallen, så gider vi ikke have en traktor til at stå og ose herinde. Så har vi købt vores spånsuger her, som vi suger alle spånderne fra, når vi står og saver. Fordelen ved anlæg her også er, som jeg vinder mere terræn på, det er, at lynhurtigt så har jeg alle motoren koblet fra, og så spænder jeg traktoren på i stedet for. Og så kører jeg egentlig ud til mine kunder med anlægget. Og det går egentlig nemt for folk at få savet noget træ i 3-4 meters længde og få det lagt ned. Men når man så skal til at save det i 25 cm op i en kløver 5-6 gange, ja, så bliver det lidt strengt for de fleste. Så kommer jeg gerne på banen, og folk de er himmelrygt over, hvad det kan lave. Jeg undersøgte markedet noget, inden jeg valgte, og var slet ikke i tvivl om, at det var en telefon, jeg skulle have med de muligheder, der er i den. Og så var det super lækkert, at den kunne købes i nærområdet hos Anker Bjerre, som egentlig har haft et godt samarbejde med. Og har der været nogle ting med maskinen, så har de været utrolig hurtige til at komme og hjælpe mig. Der har servicen bagved har fungeret 100%.